Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til en ny runde af Fantasy, kanskje af Fantasy Draft, hedder det så selvfølgelig på min kanal. Og i dag, der skal vi altså spille mod FIFA Matt. Og jeg siger det sådan lidt på en bestemt måde, fordi for jer, der ikke ved det, så endte han nummer 2 til Gamescoop-turneringen, hvor han blandt andet slog Kravlund ud. Som er en rimelig god spiller i FIFA, så det er sådan lidt, ja, jeg ved ikke, jeg sidder inde i kampen her og tænker, hvis jeg ikke passer på, så kan det gå hen og gå rigtig, rigtig galt. Og man kan sådan set også sige, hvis vi lige hiver stillingen frem en gang på skærmen her, så kan vi altså se, at efter de fire kampe, som vi alle sammen har spillet, nu her hæver lige mikrofonen med over, så jeg kan sidde og snakke, mens jeg kigger på det, så kan vi altså se, at JK og Matt ligger begge to på 7 point, og Opinji ligger på 6 point, og jeg ligger altså helt ned på 3 point. Det vil sige, med et nederlag i dag, så er jeg i hvert fald nok, kan man sige, faktisk, jeg tror faktisk, med et nederlag i dag, så kan jeg ikke engang, ja, det er faktisk rigtigt, med et nederlag i dag, så kan jeg ikke engang nå top 2 længere, fordi at jeg kan kun nå, hvis jeg taber i dag, så kan jeg kun nå at få 3 point endnu, og FIFA Matt og JK har mere end 3 point forspring op til mig, så det vil faktisk sige, det kræver faktisk en sejr i dag, som sagt, mod Matt, så jeg har ikke særlig høje forventninger, men måske vi kan gå ind og drille ham lidt, fordi han kæmper jo selv om at skulle slutte i den her top 2 her, så måske hvis vi er heldige, men i hvert fald, lad os egentlig bare hoppe direkte ind i en kamp, og lad os se, hvad der sker. Sådan der, Cross, jeg er klar. Cool, jamen jeg skal bare lige informere alle jer seere derude om, at jeg er officielt gået i det, man kalder for non-tilt mode. Det vil sige, lige meget hvor meget fucking bullshit, der går imod mig, så accepterer jeg bare spillet som det er. Det kan man ikke gøre noget ved. Det er sådan FIFA indrettet. Nogle gange så har man bullshit med sig, nogle gange så har man bullshit mod sig, og det må man simpelthen bare acceptere. Så man skal bare vide, at jeg er rigtig godt humør i dag. Det er godt at høre, Cross. Det er godt at høre. Okay, super. What? Yep. Nice. Super. Manolas tager den lige der. Oh my god. Dude, jeg har ikke Manolas på mit hold her. Nej, jeg skulle også lige sige, det er jo Pinky, der har Manolas, men... Yep. Nice, Matt. Vent, hvad? Jeg skal ikke spille med Manolas. Men kan jeg skifte? Har du sådan seriøst Manolas inde på dit hold? Ja, på grund af, at jeg spillede med ham i FUT-champs kveld. Oh my fucking god. Det var godt, jeg spottede det. Nej, ved du hvad, det var godt, jeg spottede det. På grund af, at Koulibaly havde rødt kort. Altså, kan du forstå mig mere nu, eller hvad? Oh my god. Nå, Matt han ragequittede, så tusind tak, fordi I er med alle sammen. Det bliver altså til en 3-0 sejr til mig, som I kan se på stillingen, så... Nej, okay. Oj, vi finder lige nærmere kulande der. Nej, det er godt spillet, Cross. Prøv lige at gøre sådan der. Oj, gør lige sådan der, Cross. Nej! Det var tæt på, Cross. Kom igen. Hey, kom igen. Tak, Matt. Læg den lige der. Ej, hvad fanden? Super. Tak. Here we go. Yep, læg den der. Lav lige den der. Op, det går lavet. Så kommer der sweaty. Nej! At du havde tænkt at lave den. Fuck off. Oj! El Shaarawy. Kill yourself. Super. Oj, der er en grøn. Nej, nej. Der er meget plads derude. Du ser ham. Fuck, seriøst. Hvordan har du så meget plads? Hå? Åh, det er... Fuck sake. Fuck, et touch. Seriøst. Fuck. Jeg vil gerne vide, hvordan har du så meget plads? Altså, det var sådan... Ikke engang noget sådan rage eller noget som helst, det er et godt mål, men... Det bliver en lang kamp, det her. Drikker held. Har det godt det? Hvorfor er der så meget plads, Cross? Skal vi prøve den? Er du tørt den? Nej, hold! Den skulle prøves ellers. Men seriøst, ja, hvordan fik jeg så meget plads? Nå, let's go. Mål. Hva? Nej! Nej! LOL! Nej! LOL! Nej! LOL! Rigt. Au. Rigt. Jeg vidste, du lavede det. For fuck's sake, for mig. Ja. Okay. Nej. What a save. What the fuck? What a save. Kost. Åh. Fandt så hurtigt. Vent. Hallo. Nej. Sikkert. Nej, Koulibaly, please. Vi har set Al Shaarawy. Hvad skal prøves? Ej, okay. Never fucking mind. Holy shit, man. Yes. Så kommer Salah. Au. Han gør... Nej. Ikke sige, du fældede, Salah. Nej, det gjorde... Hvad? Ikke sige, du fældede. Ikke sige, du fældede, Salah. Nu please se, den kommer i. Hvad skete der?
Hvad? Nå. Du, ja. Super. What? Yep. Oh my. Salah, gonna. Dude, motherfucker. And then you gonna. Jamen, ingen tilt. Matt, godt mål. Og det var et rigtig fortjent straffespark, hvis du fik det. Well, rigged. My god. Nej. Au. Au. Consigly. Au. Consigly. Au. Jeg havde ikke gider engang bruge dig med, ellers bliver du brugt for meget, mate. Så du får bare kys. You tried. You tried, Consigly. You tried. Men som sagt, så er vi i godt humør. Nå, okay. Ja. Han er allerede tillid, Brys. Super. Men hvad? Nej, for det er ikke hvad? Jo. Det er ikke sygt. Hvordan vi ikke gider at snakke om halvleg, hvor... Godt, det er gået. Det gør jeg aldrig. Jamen... Okay. Nice. Okay. Come back! Salah, får det til at se nemt ud, please. Det kan han nemt gøre. Seriøst, man kan ikke tage bolden fra ham. Ja, det gør, hvad jeg gør. Jeg kan ikke tage bolden fra Salah. Seriøst! Okay. Men seriøst, jeg kan ikke tage bolden fra Salah. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Cross, giv mig lige 2 sekunder, bro. Men betyder det egentlig, hvis jeg vender over dig nu, så du har ikke chance for andenpladsen? Ja, det er faktisk rigtigt. Well, Titanic music. Au, et mål. Men vi fortsætter bare, imens comebacket sådan stille og roligt kommer. Shut eller the noget. Fuck up. Oh. Men, hvorfor stopper? Hallo? Nej, din... Let's go! Please, dommer, han gjorde ikke noget galt. Fucking racist. Fuck you. Dommeren er racist. Hvad kan jeg gøre? Ja, tak, man. Let's go. Giv mig lige en mål, så. Nej! Eller, ja, yeah, I don't know. Well. Det gør det rimelig fucking easy. Så, som I kan se på tabellen, vi har hernede, betyder altså, at jeg desværre ikke kan nå, hvad kan man sige, første og anden plads slutspillet. Men i hvert fald med det her resultat, vil jeg sige, at Matt er så fucking tæt på at komme i første og anden plads spillet. Fordi man kan lige sige, at jeg skal selv spille mod Pinja, jeg kan selv afgøre det for den sags skyld. Men også fordi, at jeg har JK i sidste kamp. JK skal bruge en sejr, skal have en sejr JK mig i sidste kamp. Så man kan sige, at der er stadig noget at spille for, ikke for mit vedkommende. Så det er respekt til mig selv, fordi at det er bevidst, at jeg ikke spiller om... altså, jeg tager det ikke seriøst, så det er derfor, jeg ligger ned og tager 4 kampe. Men, udover det, så er der faktisk ikke at sige, at det var vist det. Jeg kan faktisk sige, at i går lørdag, der kom Opinji mod JK's kamp, og som var meget spændende. Og hvis I ikke har set den endnu, så skal I i hvert fald huske at gå ned og tjekke ud. Der er link til Opinjis kanal nede i beskrivelsen. Se, hvordan man kan sige, at det kommer til at udfolde sig. Og udover det, så er der faktisk ikke andet at sige end. Tusind tak fordi alle smager alle sammen. Glem selvfølgelig at gå ned og subscribe. Både til Matt, Opinji, JK og ikke mindst mig selv, hvis I er nye på kanalen. Smid et like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.